Jamen, hvad skal der ske her i dag? Jamen, vi skal have afsluttet de der 24 timers aktiviteter, vi startede på i aftes. Så det næste, der skal ske, det er frokost lige nu. Og så skal de ud på aktiviteter igen, to perioder. Og så er der aftensmad. Helstegt pattegris fra Kok med Kul på til spejderrabat. Og så kommer der aktivitet igen, og også lejrbål, og så går vi i seng og spiser brunch i morgen. Det er resten af turen. Hvad kan du fortælle baggrunden for, at I holder de aktiviteter her i dag? Det er, fordi jeg godt kunne tænke mig, at der skulle være et eller 24 timers aktivitet non-stop. Og det har vi så lavet med frokostpauser og så videre. Det skal der jo være, så de kan overleve. Og der er nogle spejder, der så tager 36 timers mærke, hvor de skal være vågne 36 timer i streg og i aktivitet. Og det gør de så her. Og så er det jo så vores 100 års jubilæum, så der skulle virkelig ske noget. Så vi har inviteret alle de spejder, vi kender. Og der er kommet præcis 100 spejder udefra, en for hvert år. Og så vores egen 60. Så det bliver lidt af et arrangement. Hvad betyder det for dig at være med her i Klintekongens spejderklub? Det er jo et dejligt fællesskab, og nogle gode aktiviteter, man kan få lov til at lave, og det er fedt. Og I holder en reception her senere, kan vi fortælle nærmere om det? Klokken 13-16, der er der åben for alle, og borgmesteren kommer, og Jasmina fra fritidskonsulenten kommer, og så er der kagehoppe, og alle vores gamle spejder er blevet indbudt til at komme og skrive deres navn på det store livstræ, vi har tegnet henne på gavlen af bygningen. Så må vi se, hvor mange år det holder. Det bliver nok ikke 100. Og hvis der er nogen, der sidder derude og gerne vil gå til spejder, kan du så fortælle lidt om, hvad man skal gøre? Så skal man dukke op den aften, der er gældende. Man kan gå ind på klintekongen.dk og se, hvad dag ens spejdertid er. Og hvad er du hedder? Jeg hedder Fromme. Og du er? Jeg er klanleder, afgående, men sidder også i bestyrelsen og har været spejder siden 95 og oppe. Tak for det. Velkommen.